Ja, jeg skal snakke lidt om ligevægtssystemer, og det skal gøre ud for fremstilling af ammoniak. Og ammoniak, det fremstiller man ved, at man har nogle gasser i form af noget dinitrogen og noget dihydrogen. Og det blander sig sammen i en reaktor, hvor der så sker en reaktion, og der bliver dannet noget ammoniak. Og grunden til, at reaktionen eller det er et ligevægtssystem, det er, at reaktionen også går den anden vej. Så noget af ammoniakken bliver ligesom omdannet tilbage til noget dinitrogen og noget dihydrogen. Og man kan så lave forskellige indgreb i ligevægtssystemet. Blandt andet kan man fx ændre trykket. Og jeg skal så kigge på, om man får størst ammoniakudbytte ud, eller ved et højt eller et lavt tryk. Og der kan man se på ham her, Le Chatelier, som har lavet et princip, som hedder, at et yderindgreb i ligevægtssystemet fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Og vi vil jo godt have, at reaktionen går mod højre, eller at reaktionen bliver forskudt mod højre, fordi så får vi dannet mere ammoniak. Og hvis man kigger på venstre side, så har vi 4 molekyler. Vi har et dinitrogen og 3 dihydrogenmolekyler, mens vi har 2 molekyler på højre side, hvor vi har 2 ammoniakmolekyler. Så hvis reaktionen går mod højre, så får vi som halvt så mange molekyler, men på samme plads, eller hvad man skal sige. Så det gør, at trykket bliver mindre. Så vores indgreb skal ligesom gøre det omvendte. Så ved et højt tryk, så vil der så blive fremkaldt en forskydning mod højre, fordi at det formindsker virkningen af indgrebet, fordi trykket bliver lavere, når reaktionen forskydes mod højre. Så det største ammoniakudbytte, det kommer ved et højt tryk. Ja. Hvis man så går tilbage her og kigger, så når reaktionen er forløbet, så kommer den her blanding af de her tre gasser ind i en kondensator, hvor der så sker en kondensering. Og kondenseringen sker ved, at man nedkøler den her blanding til lidt under minus 30 grader måske. Så bliver ammoniak fortættet til en væske, mens at dinitrogen og dihydrogen stadig gasser, fordi deres kogepunkter er meget lavere end ammoniaks. Så kan man ligesom skille ammoniakken fra de to gasser. Og hvis man kigger på, hvad kondenseringen har af betydning for udbyttet af ammoniak. Så hvis man opstiller ligevægtsloven, hvor vi har ligevægtskonstanten er lige med ligevægtsbrøken, hvor vi har produkterne her, vi har ammoniak herop og reaktanten hernede, og så opløftet deres koefficienter. Hvis der sker det, at gassen ammoniak stort set alt fortættes til væske, så bliver tælleren så lille, at reaktionsbrøken bliver også mindre. Og det gør så, at reaktionsbrøken er mindre end ligevægtsbrøken er mindre end ligevægtskonstanten. Og for at den skal blive større, ligevægtsbrøken, så skal reaktionen gå med højere, for at vi får dannet nogle flere produkter. Kondenseringen, man kan sige, den gør det, at udbyttet af ammoniak bliver større. Hvis man kigger generelt sådan på for den her reaktion med temperaturen, så kan vi se, at reaktionen mod, eller vi får videre, at reaktionen mod højre er eksoterm. Vi kan se, at den afgiver varme. Så hvis man sænker temperaturen, det ydre indgreb er en temperatursænkning, så vil det fremkalde en forskydning mod højre, fordi det formindsker virkningen af indgrebet, fordi reaktionen mod højre er eksoterm, altså afgiver varme. Så en lav temperatur giver altså også et større udbytte af ammoniak. Og så kan man som det sidste kigge på, katalysatoren, hvad dens betydning er, fordi man anvender en katalysator, når man fremstiller ammoniak, fordi så går reaktionen meget hurtigere, fordi ellers kunne det godt være måske, at ammoniak fremstillingen ville være ret langsom, og det har man jo ikke rigtig tid til. Man vil godt have fremstillet en masse ammoniak hurtigt, så katalysatoren er altså vigtig, fordi den øger reaktionshastigheden, og ja, man får hurtigere et større udbytte, og så kan man tjene penge på det også. Så ja. Ja.